Hej, alle jer, der sidder i jeres runde læderstol og ser denne video. I skal vide, at jeg er en farlig terrorist. Jeg har masser af bibloner, og jeg har mange piger. Jeg vil gerne sige en ting. Jeg hader nier. Og det er der en speciel grund til. De er sorte og lugter ud af munden. Anden ting. Min plan er at få herredømme over alle nier. Vil du vide hvorfor? De er sorte og lugter ud af munden. Nummer 3. Nu vil jeg fortælle dig en vits om nier. Lille Mohammed kommer hjem, så siger han, går han ud på toilettet og siger, jeg skal kraftedeme skide, ikke? Så går han ud, men husk, det er første gang han skider, ikke? Så han undrer sig over. Han er sort, ikke? Så han undrer sig over, fuck, hvad er det, der kommer ud af min asshole, ikke? Og lige pludselig kommer der en sort messe ud af hans numse. Han råber efter sin mor. Hjælp mor! Jeg smelter! Jeg kan godt lide nærvitser, og de skal helst dø eller blive pinliggjort. Tak for jeres tid. Allah Akbar. Her er min ven, Ali Qasim. Her er min ven, Lille Mohammed.